Det var i 80'erne, at et helt nyt kvarter skød op her i Vestbyen i Struer. Og selvfølgelig skulle der også laves en kirke. Kirkefondet etablerede en vandrekirke, og den ligger her i dag. Voldhøj Kirke, den ser ikke ud af så meget, men der er der klokkestabel. Så lad os gå indenfor, for inde i kirken, der venter præsten i præstens værksted. Så er vi kommet indenfor i Voldhøj Kirke til præstens værksted, og det er med dig, Lisbeth Jakobsen. Vi snakkede sidste gang om lidt om Voldhøj Kirke. Det er en valgmenighedskirke. Men jeg kunne også tænke mig at spørge dig, hvad er i grunden det skønneste for dig ved at være præst? Jeg synes, det giver utrolig god mening, fordi man kommer så tæt på det, livet virkelig handler om. Det med at være der for hinanden, det med at pege hen på glæden, håbet, det med at holde hinanden fast på, at der er noget, der passer på os og leder os. Ja, og så de der situationer, hvor man oplever dåb og børn, der er til gudstjeneste. Også begravelser faktisk, som selvfølgelig er sørgelige, men hvor det er meget vigtigt at forkynde håbet, og at der stadigvæk er noget at se fremad mod. Netop sådan noget som begravelser, der er vel ikke ret mange gudstjeneste eller ret mange kirkelige handlinger, man lytter så intenst som ved en begravelse. Nej, lige præcis. Nej. Så det stiller jo også særlige krav til at være nærværende. Og så lyttede jeg jo også mig til, at du sagde dåb, fordi det er jo noget af det, vi skal snakke om i dag. Ja. Altså, ja. Det må også være skønt som præst at sige, her er muligheden, nu får jeg et lille nyt barn ind i fællesskabet. Ja, altså det er meget stort at fornemme folks opmærksomhed og den glæde og den storhed, forældrene oplever, når de står med deres barn. Altså det er virkelig sådan et meget stort og højtideligt øjeblik. Desværre har jeg ikke så mange dåb her, men altså det er jo fordi, det er meget ældre. Men vi har haft det her i foråret, en dåb og et bryllup i samme gudstjeneste. Så det var en stor begivenhed. Så det er sådan en ekstra fest? Det var en ekstra fest, ja. Det med dåben, altså hvordan skal vi sige det? For der er nogen, der siger, at dåb, det er jo indgangen til Guds rige. Ja. Er det også sådan, du udlægger det? Jeg synes, det er et meget flot billede, det med, at man åbner en dør ind til en større helhed, end det, som vi umiddelbart kan se. Og det med, at man bliver foldet ud på en anden måde. Altså, man bliver foldet ud i forhold til hinanden, men vi får også stillet noget til rådighed. En beskyttelse. Et ansvar, en mulighed, det som vi ikke selv går og tænker på i det daglige, men som kan være med til at løfte livet op i et større perspektiv. Og i teksten, du skal lige om lidt læse for os, altså, der hører vi så om nogen, som gerne vil have Jesus til at velsigne deres børn. Jeg ved ikke, om det er direkte dåb, vi tænker på her, men altså bare velsignelsen er også vigtig. Ja, ja, ja. Men de får jo en kold skulder. Ja, i hvert fald. Ikke af Jesus, nej. Men af de andre. Ja. Så vi får jo også nogle andre ting ind i det her, med at børnene, de bliver båret frem, og det var ellers dem. De skulle altså holde sig for sig selv, eller de skulle holdes væk. Men her, der får de lov til at få opmærksomheden. De bliver centrum. De der små der, som ikke bliver regnet for noget, de bliver centrum. Og det er jo også en vigtig besked til os. Det der med at være den lille, og så alligevel være i centrum af Guds opmærksomhed.
Skal vi ikke prøve at lytte til teksten, inden vi sådan rigtig tager hul på den? Det er Markus Evangeliet. Det er Markus Evangeliet, ja. Og det er den tekst, der bliver læst til barnedåb. Så derfor så er den de fleste bekendt. De bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem. Men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem: "Lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke modtager Guds rige ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det." Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Og det er jo ikke, som du siger, det er en tekst, vi kender, når vi har været til barnedåb, bliver den læst op. Men Jesus bliver vred, det hører vi ikke ret tit om. Nej, han bliver vred. Fordi det handler jo om, at der er nogen, der vil forhindre nogen andre i at komme til ham. Der er nogen, der synes, de er så vigtige og så voksne, så de må have ekstra krav på ham. Og hvis der er noget, der kan gøre ham vred, så er det, når vi tror, at vi er så voksne, og vi er så vigtige, så vi kan forhindre andre i at fordele livet. Men hvad lægger du ellers vægt på her? Hvad tager du frem i din prædiken på søndag? Jeg vil tage det med at være som børn frem i forhold til det der med at være så voksen, som man måske tror, at man kan alt og ved alt. Hvad er det så med børnene? Hvad er det med børnene, som kan fremhæves? Man kan bruge det der udtryk, som jeg tror, det er Jørgen Carlsen, der bruger det, med at børn er forundringsparate. Børn, de ser og mærker ting, som vi andre har alt for travlt til at mærke. Det kan vi godt lære noget af. Børn, de ved også, at de ikke kan klare alting selv. Børn er afhængige af voksne. Børn er nødt til at affinde sig med, at andre sætter grænser og kridter banen af. Og sådan er det jo faktisk også for os. Selvom vi indimellem tror, at vi selv kan lægge retningen. Det handler også om at vise tillid og leve et liv i tillid til, at der er noget, der bærer os og viser vej, så vi ikke tror, at vi selv kan forudse alt, hvad der sker, eller redde os selv, kan man sige. Men der er jo det der med børn, at børn skal der sættes grænser for, og børn skal der tages beslutninger for. Og det kan man også sige med dåben, at det er forældrenes beslutning, om børn skal døbes. Og jeg ved godt, der er nogen, der siger, at børn, det skal de have lov til at bestemme selv. Men det er jo forældres ansvar, at børnene de får de bedste betingelser. Og det kan man sige, at dåben, det er den dør, der bliver åbnet. Det er et tidspunkt, hvor man ligesom vedkender sig, at jamen, man er i hænderne på noget større, og man vil give det barn de allerbedste betingelser, men man ved også godt, at der er grænser for, hvor meget man kan. Uanset hvad man vil gøre for sine børn, så er man nødt til at give slip på dem, og bede til og håbe på, at der er noget, der tager sig af dem, og nogen, der tager sig af dem. Så det er jo den der situation i dåben, den store glæde og den store skrøbelighed. Der er også det med dåben, at altså, vi bliver døbt, men der er jo ingen, der kan se på os, at vi er blevet døbt. Det skal vel holdes ved lige og fortælles, fordi der er jo ingen børn, der kan huske, at de er blevet døbt. Nej, man siger det der med, at dåben det er en gave, man får, men den skal pakkes ud. Mm-hmm. Så den skal foldes ud på den måde, at man får det fortalt, man
hører om det, og man tager del i det, og på en eller anden måde føler sig som en del af den menighed. Og der er jo også nogle steder, de har dåbsklubber og dåbsarrangementer, ja, i hvert fald. Ja. Og det er også en fin måde at holde det, og få gaven pakket ja, ud på. Ja, og minikonfirmander. Nu vi snakker om minikonfirmander. Altså det er jo også det der sådan en slags dåbsoplæring. Ja. Altså hvad betyder det lige, det at fortælle historier, og få lov til at tale om engle, og få lov til at udtrykke det både i ord og i altså med fingrene. Og selvom I ikke har så mange dåb her, så bare det at have minikonfirmanderne, det er jo da et glædeligt tiltag inden for folkekirken, er det ikke? Jeg synes, det betyder rigtig meget. Og det betyder også meget for Voldhøj her. Mm. Altså det, at de kommer her, de skaber liv og umiddelbarhed. Og den der gudstjeneste, første søndag i advent, hvor de afslutter. Altså der er mange opadvendte mundvige bagefter, fordi børn, de gør et eller andet. De bryder den der lidt stive form, som vi andre måske nogle gange får trukket ned. Den bryder børn, og så får de umiddelbarheden frem. Og får lært kirkerummet at kende i den tid, de er minikonfirmander. Og det må man håbe, de tager med sig også fremover. Ja, lige præcis. De føler sig ganske trygge. Ja. Ja. De er jo herinde i kirken, når der er minikonfirmand. Så nogle gange så er vi altså lige nødt til at gøre dem opmærksom på, at I er i en kirke. Men det er jo også godt nok, at man føler sig godt tilpas. En enkelt ting af tingene herinde fra kirken, kunne jeg godt tænke mig lige at runde af med. Vi har lysklubben bag dig. Mm. Det er jo også en ting, der er kommet ind i vores kirker, som mulighed for, at man kan gå ind og lige give sig selv en stillhed. Mm. Bruges den her i hverdagen også? Altså, den bruges ikke sådan, at folk de kommer og tænder lys og sætter det. Så den bruges mest som sådan en dekoration og et symbol på, ja, hvad kan man sige, Kristus. Altså jeg er verdens lys, og det der med træet om at være grene på træet. Så mest i gudstjeneste, ja, sammenhæng, ja, også. Ja, og når der sker noget her. Ja. Ja. Men den er jo smuk formet, fordi man har set mange forskellige udgaver af sådan en lysglobe. Her er det jo træ, der står. Ja. Ja. Med dens lysende grene. Ja. Vi siger tak for samtalen her i Præstens Værksted til dig, Lisbeth Jakobsen. Vi er tilbage med en ny samtale i næste uge. Så er det blevet tid til at kigge indenfor hos Sigurd Barrett fra Viborg. Vi besøger Sigurd og snapper og oplever en situation i deres hverdag. Sådan, snapper. Ej, din tallerken og din ske. Tak. Mm. Og du kan jo godt selv. Du er blevet så stor, du godt selv hælde cornflakes op, ikke også? Ja, men jeg vil gerne lige have, at du hælder lidt mælk op til mig. Ja, det skal jeg nok.
Men kornblæksene, dem kan jeg godt selv klare. Ja, prøv at se. Jeg lægger altså lige en klud her, hvis nu du kommer til at spille. Ja, men det gør jeg altså ikke. Nej, nej, det ved jeg godt. Kan men, altså, man kan jo aldrig vide. Nu. Vel, du er sikker på, at du godt selv kan hælde kornflæks op? Ja, jeg er sikker okay. på det. Nu behøver du altså ikke at spørge mig det. Du kan snakke dig selv i næsen på, jeg kan finde ud af det. Okay, men mens du hælder kornflæks op, så går jeg bare lige ud og tømmer postkassen. Er det okay? Nå ja, okay. Jeg kommer igen lige om lidt. Jeg skal bare lige tjekke posten herude. Okay? Se som lidt. Jeg kan godt selv hælde kornflæks op. Jeg kan godt. Jeg kan bare have den ned i alt. Åh, nej. Se nu det. Nu kommer jeg alligevel til at spille nogle af dem. Så bliver jeg alligevel nødt til at bruge den klud, som Sigurd hans. Åh, nej. Nu kommer jeg også. Åh, nej. Nu vælter jeg sukker, så skal jeg også tage det op. Nej, altså. Og derovre ved siden af skålen og til. Åh, nej, nu fik jeg ikke. Åh, nej. Nej, nu fik jeg ikke fat i det. Ej, altså, nu er det også bare ud over det hele, både med sukker. Bare Sigurd, han ikke er sur på mig, fordi jeg sagde jo godt kunne sælge det. Kunne jeg slet ikke. Nu er det helt umuligt. Bare jeg kan tørre op, inden Sigurd han kommer, så det ikke ser så krumset ud. Så er der post. Nu må se, hvem er det fra. Bum. Ej, snapper. Det var ikke med vilje. Nu er du spildt ud over det hele. Jamen, det var ikke med vilje. Jeg kunne... Ej, prøv nu at se her. Jamen, jeg ved godt, at jeg sagde, at jeg kunne, men det kunne jeg altså ikke alligevel. Ej, men jeg sagde det jo. Prøv nu at se her ud over det hele. Ja, undskyld. Ja. Ej, prøv lige, okay, ved du hvad? Det var jo bare et uheld, ikke? Ja, det var... Du behøver ikke at sige undskyld. Nej. Så nu skal jeg nok tørre det op. Du søder mig alligevel. Du er også sød. Du er også sød. Det var jo ikke med vilje. Nej, det var ikke med vilje. Jeg ved det godt. Så tørrer jeg det op, ikke også? Så er du ikke rigtig sur på mig alligevel? Ej, selvfølgelig er jeg da ikke sur på dig. Ved du hvad? Det kan gå galt for enhver. Du er sød. Og det er du altså også. Synes du også det, selvom jeg spiller ud over det hele og laver det en værre svineri? Ja. Ved du hvad, snapper? Der er nogle ting, man er rigtig god til, og så er der nogle ting, man ikke er så god til. Jeg synes slet ikke, jeg er god til noget som helst. Jo, ved du hvad? Du er da for eksempel god til at synge. Det ved jeg da, du er. Nå, jeg synger. Kom. Jeg synger, det er god til. Ja, kom. Vi går ind og synger vores sang. Ja, lad os gøre ja, det. Kom. Det er også i bedre humør. Ja, ja. Så, er du klar, snapper? Ja, jeg kommer nu. Okay. Sådan. Vi har fået den smukkeste gave. En ny dag er på vej. Solen skinner på marker og have. Og ned på dig og mig. Gribe livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå. Mens livets glæde fornyes. Og hvad vil denne nye dag bringe? Mon lykken finder vej. Vil den spredes i vandet som ringe? Og nå til dig og mig. Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå. Mens livets glæde fornyes. Er der ting, som bliver hård og svære på denne nye dag? Bliver der nærvær og tid til at være med dem, vi holder af? Kom så! Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå. Mens livets glæde fornyes. Tag nu livet og dagen i hånden. Vær til i hvert sekund. Træk lidt frisk luft til sjælen og ånden. Og lev på godt og ondt. Kom så snapper. Grib nu livet og spring ud i det blå. Når dagen fyldes med lys. Mærk på pulsen, glem det triste og gå. Mens livets glæde fornyes. Sådan. Så.
Hvad skal I lave i snapperklubben i dag? Åh, vi skal have talentkonkurrence. Talentkonkurrence? Ja, snapperfaktor. Snapperfaktor? Ja. Hvad går det ud på? Jamen, det handler om, at alle sammen ved, at de kan optræde med noget. Ja, nå, som de selv synes, de er gode til. Og så kan man vinde en præmie. Nå, okay. Hvad er det for en præmie? Ja, det er sådan en medalje. Kan du se, jeg har lavet sådan en der? Den her? Ja, den der, jeg lavede. Er det en, du selv har lavet? Ja, den har jeg lavet. Nå, har du så også tilmeldt dig, snapper? Nej. Jeg skal være dommer. Nå, du skal være dommer? Mm. Og så skal du simpelthen uddele den her til en, der kan noget helt fantastisk? Ja, lige præcis. Nå. Og, ja, det skal jeg. Og så hvad hedder det? Jeg skal jo derned. Du ved godt, jeg selv kan finde vej, ikke også? Og så når jeg kommer derned, så skal de til at gøre klar. Ved du, hvem Valdemar, han har også meldt sig? Er det rigtigt? Ja, men der er bare det, jeg tror hverken han kan synge eller danse. Jamen, så kan han garanteret noget andet. Altså, alle kan jo noget. Ja. Og snapper. Du kan altså også rigtig, rigtig mange ting. Nu har du lige sagt, at du selv kan finde vej hen i snapperklubben. Det er da flot. Og du kan også synge. Og du kan være dommer. Og du kan alt muligt. Ja, jeg kan godt selv nogle gange blive lidt i tvivl om, hvad jeg egentlig kan. Det behøver du altså virkelig ikke at være, snapper. Synes du ikke? Nej, jeg synes simpelthen, du har så mange talenter, så jeg tror, det bliver en knaldgod talentkonkurrence. Tusind tak skal du have. God fornøjelse med det. Tak, jeg smutter nu. Hej. Vi ses. Hej. Snapperfaktor. Er jeg nogen god nok? Og Mathias, han tror bare ikke på sig selv, fordi han ikke er god til noget. Han tror, han ikke engang er god til noget, fordi han er bange for, at der sker noget. Jeg vil rigtig gerne være god til fodbold, men det er jeg ikke, og derfor hader jeg det. Og alle de andre drenge er gode til det, så er det lidt irriterende, for så har man ikke så mange at lege med, men det synes jeg er klart fint. Woohoo! Ned i snapperklubben med mig. Mine damer og herrer, velkommen til Snappers Talentshow! Den første deltager er Emma! Hvad skal jeg give? Hvor godt nok modig jeg står alene og synge. Hun skal have 9. Og nu til de to næste deltagere. Giv dem en stor hånd. Frida og Alberte! Hvor var de gode? Wow! Hvor mange point skal jeg give dem? De skal også have 9! Og nu kommer vi til noget helt andet. Giv en stor hånd til Valdemar! Hvad skal du?
nødt til at finde ud af, om Finn eller Pia skulle være derude. Nej, se nogle gange, der højst flag uden for kirken i dag. Ja, så tror jeg, det er lige før, at vi er klar til på søndag. Jeg mangler lige den her plakat, jeg skal have hængt op. Jeg kan vide, om der nu også er plads på plakattavlen. Det er der lige der. Så hænger vi den op. Og så tror jeg faktisk, at... Hvad laver du, Finn? Nej. Hej. Snapper. Ja, hej. Var du lige kommet her? Ja, undskyld, jeg glemte at sige hej, men det var fordi, jeg straks kom til at kigge på det der. Du har hængt noget op. Jeg har hængt noget op, ja. Hvad står der? Ja, kan du læse, eller hvordan er det nu? Altså, jeg er begyndt at lære at læse, ja. Ja, må jeg høre? Ja, der står... Du kan tro, ja. Du er noget. Det er nemlig rigtigt. Du kan tro, du er noget. Og det handler om, at gudstjenesten på søndag, der skal vi høre noget om, at vi er meget værd. Og hvor meget vi er værd. Og ligesom sådan en konkurrence, så skal du give point. Så dem, der tror mest, det er for flest point. Jamen ved du hvad, nu er det ikke mig, der er dommer, så jeg skal ikke give point og sådan noget. Mm. Det er Gud, der er dommer. Hvor? Ja. Nå, men du, Finn, ja. Kom lige her. Ja. Men nu er du præst, ikke også? Ja. Ved du så, hvem der vinder? Jamen, det får du at vide på søndag. Nej, må jeg godt få det at vide nu? Ah, siden det er dig, Snapper. Ja, må jeg. Okay, ja. Det gør du. Oh, er det mig, der vinder? Ja. Og alle de andre. Ej, Finn, det kan man da ikke. Der er der altid nogen, der taber. Nej. I kirken er det nemlig sådan, at man kan godt have, at alle vinder, uden at der er nogen, der taber. For sådan er Gud. Hmm. Han har det nemlig sådan, at han godt kan lide at fortælle, at alle har meget, eller alle er meget værd. Hmm. Også du, Snapper. Også mig. Også de små. Også selvom man bare er sådan et lille tøjdyr, der nogle gange ikke også kan finde ud af ret tøjdyr, meget. Ja, ja. Der var faktisk en gang, hvor Jesus, du ved, de der venner, han havde og sådan noget. En gang imellem, så kom de til at skændes om, hvem der egentlig var den bedste. Mm. Og så spurgte de Jesus, hvem er os er den bedste? Mm. Sig det nu, hvem vinder konkurrencen? Ved du, hvad han svarede? Nej. Han tog et lille tøjdyr frem, og så sagde han, se, her er den, der er allerstørst i Guds øjne. Større end alle jer voksne. Vil det sige, hvis nu man, altså jeg siger ikke, det var mig, men hvis nu man var sådan en lille tøjdyr, der ikke kunne finde ud af rigtig mange ting, ja. Så var man stadigvæk meget værd. Så var man stadigvæk rigtig meget værd. Hmm. Også selvom du er også meget værd. Også selvom der er en masse små ting, jeg ikke kan finde ud af. Også selvom der er meget, du ikke kan finde ud af. Hmm. Ja. Og derfor så skal du have et symbol af mig i dag. Hmm. Hvad er det i dag? I dag er det en løve. Nå, går en meget stor, stærk, meget lille løve. Ja, men den er... på en eller anden måde stor og stærk alligevel. Kan du godt tage den sådan der? Mm. Og pas godt på den. Mm. Ja. Og så ses vi på søndag, ikke også? En løve. Wow. Og så husker du meget værd. Ja, det skal jeg i hvert fald nok huske. Gør jeg mig for tør i Sigurd. Gør du det? Ha' det godt. Nej. Vi ses på søndag. Ja. Ej, tænk, at lille tøj der kan være så meget værd.